Hej med dig. Ja, du er jo helt sikkert klikket ind på min side af en årsag. Du har sikkert en eller anden form for ubalance. Om det er på det mentale plan, stress, angst, depression eller noget andet. Eller om det er mere på det fysiske plan. Så vil jeg sige, at det hele det hænger sammen. Det er svært at have en fysisk lidelse, som har været langvarig, uden at det også har en kobling til det mentale. Og mentale problemstillinger kan også meget nemt sætte sig som fysiske symptomer. Vi er en hel befolkning af hovedmennesker. Vi tror, vi kan tænke os og snakke os ud af det hele. Men vi er egentlig kun bevidste om cirka 5% af alt, hvad vi gør. Det resterende, det sidder i vores programmeringer, i vores følelser, i vores krop. Og det er derfor, at kropsterapien er så effektiv. Fordi den danner ligesom bro mellem vores hoved og vores krop, altså på det mentale plan, og så det fysiske. Og den vej rundt kan vi komme ind og få kontakt til det ubevidste, og få ændret på det, få ændret på din programmering, så du kan være i livet på en anden måde, en lettere måde. Ligegyldigt hvad du kommer med, så bliver du mødt som det hele menneske du er. Du bliver mødt præcis som du er. Og jeg er helt sikker på, at du allerede efter første behandling vil kunne mærke en forskel. Hvis du nu tænker, at du stadigvæk har behov for lidt afklaring, og du meget gerne vil snakke med mig, inden du booker en tid, så er du altid velkommen til at ringe til mig på 23 42 78 74. Vi ses.